Kasper, hvad er der sket siden hviledagen? Siden hviledagen, der har vi kørt 3 etaper. Vi har ikke haft noget internet desværre, så vi har ikke kunnet lave nogle updates til jer, men den kommer nu her. Den første etape kørte vi fra Bruxelles og et stykke ind i Frankrig, og cirka 50 km ind i Frankrig på første etappen, hvor vi overnattede på en lille fransk kro i en lille landsby, hvor ingen talte engelsk, så vi fik sat chaufføren Simons skolefransk på prøve, og det lykkedes os at få en overnatning i den lille franske by der. Så dagen efter, der kørte vi en 100 km etape mere, lidt længere ind i Frankrig, mod Paris, hvor vi overnattede i endnu en fransk landsby. Den her gang var det ikke så kroagtigt, mere hotel, cirka 70 km fra Paris, hvor vi fik en god overnatning til nogle gode penge, og fik sovet en dejlig natsøvn der. Og så er vi stået på dagens etape, som er gået fra det her cirka 60 km uden for Paris. Og så kørte vi først ind til Paris, cirka 20 km uden for byen, stoppede vi, smed cyklen ind i bilen, og så kørte vi ind og kørte en lille sightseeing-tur i Paris. Grundet Tour de France, som de allerede er ved at spille op til, så var der rimelig meget trafikkaos og absolut ingen parkeringspladser. Så det vi fik set, det fik vi set fra bilen. Jeg fik taget lidt billeder af Eiffeltårnet og Triumfbuen og hvad der ellers var af seværdigheder, vi tilfældigvis kom forbi. Så vi brugte et par timer på at køre rundt ind i Paris, og efter det så kørte vi ud af byen. Og så tog vi cyklen ud igen, og så cyklede vi til punktet, hvor vi er nu, som cirka ligger 60-70 km sydøst fra Paris, hvor vi har fundet et godt hotel at sove på, hvor vi har fået noget internet, så vi kan lave noget updates til jer. Hvis du skal opsummere de sidste par dage med 3 ord, hvad skal det så være? Det skal være ingen regn, solskin og gode ben. Og kan du sige lidt om, hvordan terrænet har udfoldet sig, siden vi kom over den franske grænse? Terrænet har vist sig meget anderledes, hvilket var forventet. Vi har kørt fra Danmark til Bruxelles helt fladt, og i meget vind og dårligt vejr desværre, men det er jo ikke så meget landets skyld. Men det har været utroligt fladt. Nu, nærmest fra vi krydsede den franske grænse, jamen, så er vi kommet ind i små bakker, mindre bjergstigninger, og jo længere vi kommer sydøstpå, jo nærmere kommer vi Alperne og kommer hen over nogle bjergstigninger. Så der sker noget, der er lidt udsigt, der er nogle nedkørsler, nogle opkørsler. Det er det hele taget noget sjovere at køre cykel hernede, selvom det også er hårdere, så er der mere at se på, og det er meget sjovere at være i gang. Så det er sådan nu turen rigtig begynder. Fremtidsplaner, kan du fortælle lidt om dem? Vi arbejder mod at skal køre til Bern i Schweiz nu her, som ligger et sted mellem 5 og 7 dages kørsel herfra. Og vi planlægger i morgen at køre en stor bid af vejen. Vi regner med at køre i hvert fald 150 og gerne 200 km, hvis vejrforholdene og benene er gode nok til det. Så vi kan indhente en hviledag ekstra, som vi kan tilbringe et eller andet lækkert sted og få slappet af en gang til, ligesom vi har gjort i Bruxelles. Afslutningsvis så vil vi gerne opfordre folk til at stille et par spørgsmål til Kasper. Så hvis man har nogen, så må man sms'e dem herned, eller sende dem ind på Facebook, eller skrive til mailen, der står opgivet på hjemmesiden. Men Kasper, hvornår kan folk forvente den næste videoblog? Jamen, det kan de så snart på internet igen. Desværre sådan i Frankrig, der kommer vi igennem så mange store byer, så vi kommer til at overnatte på en del kroer og mindre steder, vi nu kan finde. Og internet, det er åbenbart ikke noget, de er så glade for her i Frankrig, så vi smider updates så hurtigt vi kan, når vi finder et sted, der har internet.